Jamen, det der er sket i dag, det er, at her på anden dagen af medarbejderudviklingssamtaler, der har vi så kunnet sætte flueben ved, under opgaven er udført. Resultatet af det er, at jeg har haft en samtale med alle mine medarbejdere, hvor vi indledningsvis havde lidt interview, hvor vi snakkede om drømme, visioner og hvad de godt kunne tænke sig, og hvad der var eventuelle problemer internt i virksomheden. Det har vi så fået snakket om, og vi har kunnet lave nogle løsninger på det, og vi har lavet nye arbejdsopgaver til alle, eller ikke nye, men fået dem klarlagt og specificeret. Samtalerne bliver afholdt med selvfølgelig mig, og så har jeg Jakob med, som sidder i bestyrelse. Jakob, han er jo selvfølgelig han er jo salgstræner, men også meget sådan menneskekender og god til det her med at få stillet de rigtige spørgsmål og få gjort de her ting. Og så er det jo det her med at involvere min bestyrelse noget mere i driften af virksomheden, sådan så de kender den også ud i hjørnerne og kanterne. På den måde kan vi også gøre det lidt bedre på den front. Jamen, MU-samtaler, de hjælper mig meget til min udvikling i mit arbejde, og også at på en eller anden måde påvirke min egen udvikling i snevagten, hvilket jeg synes er super fedt, fordi så får man med, så er man ligesom med til at planlægge ens egen læringskurve. Jeg ser frem til dem på den måde, at jeg får muligheden for ligesom at udtrykke mig, og hvis der er noget, jeg er utilfreds med, kan jeg ligesom melde det ud til Christoffer og være sådan der, det her kunne jeg godt tænke mig at ændre, eller jeg vil godt påvirke mit arbejde lidt mere i den her retning. Få hans indblik i, hvad han synes, jeg er god til, og hvad jeg er dårlig til, og hvad jeg skal forbedre mig på, og hvor han ser muligheder i den måde, jeg arbejder på. På en lidt længere bane, årsagen til, hvorfor at jeg afholder de her samtaler, måske bruger noget rigtigt, eller måske lidt mere energi på det, det er jo, det primære er at få uddannet mine medarbejdere til at kunne blive dygtigere, så de kan være med til at drive et bedre firma. Charlotte, der læser HR Almen og ved at afslutte en bachelor, hun skal i gang med at lave budget i 2 år frem i tiden, og 3 år frem i tiden, på baggrund af en analyse af historisk data, og på baggrund af en strategi, jeg og bestyrelsen fremsætter. Så man kan sige, nu sidder vi rent faktisk og har støttemedhjælpere, der sidder og laver budgetter ude i fremtiden, som jeg også baserer forretningen på baggrund af. Det er et eksempel af mange. Tak fordi I så med. Det sætter jeg stor pris på. Jeg håber, I kan fornemme, at jeg har haft nogle gode samtaler. Hvis du har noget brug for noget inspiration til det her selv, så er du velkommen til at smide i kommentarfeltet, så svarer jeg selvfølgelig mere end gerne. Kommer lidt input til emnet. Det var alt for i dag. Ses.